Og jeg læser nogle digte af min gamle ven, Michael Strunge, fra den gang vi var unge. Jeg tror, det er debut. Det er hans debutsamling, Livets Hastighed, vi starter med. Det kommende. Det kommende er bjerge i flammer af livsløst. Og sangfugle, der vil synge spinkelt og stærkt om jordens genopstandelse. Det kommende er torden af stemmer, udråbt over byens før giftdrivende afgrunde, med styrken fra summen af alle sanser. Vi erobrer vor planet på ny, bryder de stivnede cementdatamaters billeder af os. Vi er det nye folk. Vores sjæle synger vi ud, så bedragernes og magthavernes middelmålighed vil briste i stykker og angst. Vi er den nye klarhed, vundet i kampen mod maskinerne. Vi er den nye skaberkraft, der skaber skønhed og evighed af ruinerne fra det gamle, i teknologien, i naturen, i videnskaben, i kunsten, i enighed. I byen, i verdensrummet. Det kommende er sejren og visdommen, vundet ved barnets sang, om blomstens elektriske bølgesignal. Det kommende er det nye gamle, det fremmede selvfølgelige kendte, erkendelsen af helets sammenhæng, fundet i venskab og ord. Mellem stjerner og folk fra verden. Så er der digtsamlingen Fremtidsminder fra 1980. Der læser jeg et digt tilegnet mig selv. Bort til Henrik S. Holk. Vi gør os fri som de blomster, vi nu engang er. Hvorfor have rødder, når vandet også findes over jorden? Og falder, tager del i det evige kredsløb under himlen, under jorden, fra forandring til forandring, hele tiden, givende næring og lindring. Vi vender os selv om, spejle mod hinanden, giver uendelige dybder indad, men spejle hver sin vej, viser hele horisonten og alle de andre mennesker. Vi går nu, selvom vi ikke kan indhente den horisonten. Til gengæld kan den slet ikke indhente os. Det er alt i alt vor viden om livet. Se himlens klarhed, der kan svæves bort. Det er fantastisk, det der sker nu, som for en million år siden, himlens deling i rød, blå og grøn, overvindelsen af rum, når stjernerne lyser og spejles i dine øjne, dine hænder søger jorden og finder sig selv i stum enighed. Lyset er fantastisk, når byen genfødes endnu en gang, og lydene bekræfter vor eksistens. Det fantastiske er gentagelsen, rummet, mødet, fødslen, er gentagelsen og bekræftelsen, når to når ekstasen sammen, og strejfer livet, dør en smule i krop og sjæl, som er det samme, bare der føles tilstrækkeligt intenst. Det samme er også fantastisk. Himlen, lyden, lyset, jorden, stjerner, hænder, byen. Den samme udvikling i evig forandring, i gentagelsen, i tid og rum. I ånd og materie, i dine øjne, i dette sekund,
når jeg søger at viske, hvad der er fantastisk, en torden for mikroskopiske væsener. Søvn. Langsomt lader jeg de sidste ord krybe ud af munden og fortone sig i værelsets mørke. Byen gør fjernt opmærksom på menneskets eksistens, mens min egen eksistens tildeles en pause bag øjnene. Helt uden bevidsthed bliver min krop tungere og synker ned gennem mørket, ned under tankernes niveau, ned til de blå drømme om længsel og sugen i sjælen. Langsomt kryber de sidste tanker ud af mit hoved, ud i værelsets mørke. En dag vil jeg tage dem til mig igen og gøre opmærksom på menneskets eksistens i mig. Langsomt træder drømmene, tonene frem. Kaleidoskop. Vi bager drømmene i os, lige under huden, og usynligt summende imellem os. Smukke mønstre trækkes op imellem dem. Livet er kaleidoskopisk. Vi drejer det til en drøm. Elskov. Jeg har altid vidst, at jorden stod i forhold til Venus i solens lys, og om natten med stjernerne som åbenøjede tilskuere. Bosættelse. Vi bosætter alle de golde planeter og spreder liv og glade dage. Forløbig har vi besat månen. Vi er helt besatte af elskov bag et månerundt krater. En asteroide slog ned her engang. Den havde travlt og ville leve. Men nu sover den støv en evig søvn, og vi betragter støvets drømme i den lufttomme, drømmevenlige atmosfære, mens vi svæver hjem på et stykke af elskovskraft løsrevet måne. Blomstring. Mine øjne ser lyset i alle dets nuancer, og jeg nægter at lade mørket komme her, for dets vogtere vil negligere din skønhed og primitivt civiliseret lade verden og menneskene visne og ødelægge dig, i det de er for intelligente og dyriske til at bemærke din sjæl i ånde, din sjæl ånde, denne dugperlende musik, eller pleje dine øjnes blomstring i det drivhus af kærlighed, der er en gennemsigtig ramme om vort liv, som vi vil leve instinktivt seende med følelsernes intelligens ud over verden i en kugles sublime perspektiv. Søvnløs. Det er svært at tale, mørket kamuflerer mine ord, og søvnen ligger rundt om mig, vil gerne besætte mig, men der er kun plads til dig og tusmørket, som er en gammel, men evig mur af ubelyste problemer og tavse krakeleringer. En mur med huller, som viser dig og virkeligheden. Resten må jeg gætte mig til, det er de hvide pletter på mit kort over mennesket og vor tid. Jeg kommer fra en anden planet, en anden tid, gør mig til menneske, bryd muren ned med lys. Håb. Denne måned passerer så langsomt og gråblå, dagene falder af som blade og samler sig under neden til billeder. Jeg håber, at nogen finder mig. Affinder sig med mig. Jeg håber, at nogen tager sig af mig.
Kunne du tænke dig at overnatte her? Hun er en hjerneknuser. Hun gør tingene glædelige. Når hun bringer noget nyt, bringer kulde, bliver min sjæl langsom og frosttog. Mit hjerte besat af mindes snigskytter. Hun er en hjerneknuser. Gør tingene glæde. Jeg nævner hende virkelig, selvom hun er unævnligt uvirkelig. Man ved aldrig, når nogen ønsker nogen noget nyt. Nogen ny. Og så slutter jeg med et digt fra den første digtsamling i 1978, hvor vi debuterede. Måske med vi. Trods deres opløsning af os i billeder og deres dissekering af ord, smil og øjne i katalogiserede kategorier, kan jeg stadig se dine øjne, som de er bag beskrivelsen af dem. Og de ser på mig og taler om, at vi bare er os. Det er det. Vi er os. På trods af, at adskillige ting og begivenheder har haft indflydelse på vores måde at se på, som det vi har fået pålæst, er blevet skrevet os bag ørerne, som var det vores egne tanker. Men vi er os, og vores øjne ser os og ved det, og de taler om os og det vi ved, og ørerne hører det og ved øjnene, kender øjnene, som vi kender os. Jeg kender dig. Jeg føler dig. Du. Du og jeg. Jeg er dig. Vi er vor hinanden.